Jamen, jeg hedder Heidi Graversen, og jeg er psykoterapeut, og jeg har chok traume som ekspertområde og stress og depression, og det arbejder vi rigtig meget med. Jeg arbejder med krisesygdom, jeg arbejder med PCS, som er lette hjerneskader, og så stress og depression. Og samtidig med, at jeg har et sundhedscenter, så har jeg en masse dygtige folk under mig. Det her, det er ikke en enmandsbutik, som jeg plejer at sige, det er en vi-butik, og tværfaglig, og den her helhedsorienterede tankegang er det, som sundhedscenteret står for. Så sådan arbejder vi med det hele menneske. Jeg har også startet en lille forening, som hedder Børns Trivsel, og det gjorde jeg for 3,5 år siden. Og det gjorde jeg, fordi at, jeg synes, der var et behov for at gå ind og være med til at løfte i flok, netop på børneområdet. Og med de kompetencer, jeg har, så kontaktede jeg min yoga mindfulness-lærer og spurgte, om vi skulle prøve en gang at se, om vi kunne gøre en forskel i børneholdet. Og det var hun frisk på. Og det var nu 3,5 år siden. Vi har været rundt i børnehaver, vi har været på skoleområdet, og lige nu er jeg i Gladsaxe Kommune på et overvækstprojekt, som jeg er hyret ind af Sundhedsplejen. Og det er det her med tidlig indsats, som jeg brænder for, fordi jeg synes, at alle børn har fortjent en god skolegang. Vi har jo Coaching People Sundhedscenter, som I kan finde os på www.coachingpeople.dk, og det samme med Børns Trivsel, der er børns-trivsel.dk. Og der kan I læse lidt mere om os. Så ja, det var lidt om mig.